Det er bare ligesom, når han siger det bare totalt lækker over. Hvad fanden i helvede? Fanden? Lad være med det. Hvis du godt så vil vi sige. Au! Au! Vi bliver enige om, at de der steder, hvor der er pletter i loftet, det siger lige det, fordi der er nærhavwang. Der har ramt loftet. Hvad? Der har ramt loftet. Han har en lang pik. Han har en lang pik. Nej, det har ramt, da han havde Intros et eller andet. Ejakulation. Han kom. Ja. Han skød sin sved. Op i loftet. Enig. Alle hvad med det? Det lyder som du er ved at dø. Okay, nu begynder det at blive sygt. Det er på grænsen til det absurde. Abnorm. Nej, absurd. Fordi det er mærkeligt, du kan sige sådan noget underligt. Det er sætning. Og det er mærkeligt, du dør og griner over det hver gang. Ja. Kom, far. Lad os. Vi gider ikke hænge på hver værelse nu. I vil lade på os. Dit fede svin. Vis mig din kæft, far. Så er vi herinde, sådan. Ja, hvis du kan åbne der, så klapper jeg op her. Jo, ja. Far, det er så hårdt. Det var hårdt, det. Hvem er det? Hvem er det? Det er mig. Hej. Ja, det er dig. Vi skal have en fra hver værelse ned i køkkenet. Hvorfor? Fordi der ligner lort dernede. Det kender vi ikke noget til. Dernede. Nå, nu bliver du sat på en flyver hjem. Ja. Jeg flyve? På din mors regning. Nu. Nej vel? Jo. Ej, Du er på biværelse. Det må man godt. Altså, så Men jeg må ikke, når det klokken er blevet for en 23. flyver. Og du troede lige bare, at vi blev bange? Jeg troede lige, at vi kunne, ja. Jeg gjorde det bare. Se, når du er sur, og når du ikke er sur. Ja, det kan man godt. Men det gjorde du også næsten. Ej, det var godt. Ja, vi blev lidt bange. Ej, det var godt. Så glad. Ja. Det lyder som en mand. Jeg prøver igen. Nu må I kigge på det, gør. Det er Ved du, hvad der er godt?